Hej med dig. Vi er i gang igen. Vi skal i gang i en konkurrence. Og denne gang er deadline den 1. december kl. 12. Ja. Og nu skal vi have fundet ud af, hvad spørgsmålet kunne tænke sig være. Jamen, jeg skal ud og spille med en trio her til foråret. En helt ny trio. Og når jeg kommer til at spille sammen med den, det lyder sådan her. Og den trio, jeg skal spille med, den er helt ny. Den består af mig selv og to andre solister og guitarister. Tre i alt er vi. Og jeg vil sige, at hvis du vil prøve at finde ud af, hvad den hedder, så skal du nok prøve at gå ind på min Facebook-side og se, om ikke der dukker et eller andet op der, der kunne lede dig i retning af den her trio og navnet på den. Det er i hvert fald det navn, jeg vil have for dig inden den 1. december kl. 12, hvis du skal deltage i konkurrencen om at vinde fede præmier. Og hvad er det så, man kan vinde, spørger du? Jo, nu skal du bare se. Man kan vinde Skipper Just Frost fra dengang, vi så skide godt ud. SP Just Frost, den nyeste CD. SP Just Frost fra dengang, vi var rigtig fede. Og så to små USB-stik pakket behørigt ind, så alt er, som det skal være, med alle de udgivelser, jeg har lavet i eget navn. Uha, uha. Og så sådan en lille halvstidlig hud ned fra en sengelandparade i New Orleans. Og, det må vi ikke glemme det her, en t-shirt fra Louisiana Music Factory. Den gældende musikforretning i New Orleans. Louisiana Music Factory, simpelthen den gældende musikforretning i New Orleans. Og hvad jeg så nok vil kalde hovedpræmien, en LP, komplet med en DVD indeni. Og det her, det er en af de LP'er, der er nummereret på forhånd, så der kan allerhøjst blive tale om at skrive en autograf til vinderen indeni. Jamen, er det spændende eller hvad? Girl, you got me singing the blues. Inden den 1. december kl. 12 skal jeg have svaret, og spørgsmålet er, den trio, jeg skal til at spille i her til foråret med to andre solister, guitarister og mig selv, hvad hedder den? Find ud af det. Send svaret til konkurrence@espenjus.dk. konkurrence@espenjus.dk, så skal du bare se løje. Vi ses. Ha' det godt så længe.